De næste dage blev Jonathan og Sara i nærheden af Jesus. Om torsdagen skulle Saras mor, Maria, lave mad til Jesus og disciplene. Sara og Jonathan hjalp til og hentede vand ved brønden. Pludselig kom Sara stormende ind i huset. Mor, der er en mand, som har fulgt efter mig helt hen fra brønden. Han siger, han skal snakke med dig. Goddag i køkkenet. Jesus siger, vi skal spise her i aften. Peter, ja, det er helt rigtigt. Det er her, I skal spise i aften. Her dufter fantastisk, og det giver gode minder fra andre påskemiddage. Og i aften skal jeg spise middagen sammen med Jesus, Guds egen søn. Jonathan og Sara, I har været så dygtige til at hjælpe mig hele dagen. Må I også have lyst til at hjælpe med at servere maden for Jesus og disciplene i aften? Mor, du er bare den bedste. Det vil vi rigtig gerne. Tænk, at vi skal være helt tæt på Jesus. Er han virkelig så særlig? Han ligner jo bare en helt almindelig mand. Disciplene hyggede sig, og snakken gik godt, mens de drak af den dejlige vin og spiste af den gode mad, som skulle minde dem om, hvordan deres forfædre havde udvandret af Egypten. Da de var færdige, rettede Jesus sig op, og alle kiggede forventningsfuldt på ham. De troede, han skulle til at fortælle de gamle historier, som hørte til denne påskeaften. Jonathan havde stillet sig på lur i døren, for at følge med i, hvad Jesus nu gjorde. Kære disciple, kære venner. Fra i aften bliver alting nyt. Jeg laver en ny aftale med jer. En ny aftale, men alt hvad vi spiser, betyder jo allerede noget. Det mindede os jo om vores trældom i Egypten, og hvordan Gud befriede os. Det er rigtigt, Johannes. Men fra i aften giver jeg en ny fortælling. Johannes, spis dette brød. Det er mit legeme. Andreas, spis dette brød. Det er mit legeme. Jesus delte brødet ud til alle disciplene, og til sidst kiggede han over på Jonathan og rakte ham et stykke brød. Jonathan puttede brødet i munden og forstod ingenting, da Jesus sagde, det er mit legeme. Jesus han gik op og så det store vinbær op i hænderne. Mit blod skal snart flyde. Denne vin er som mit blod. Det er den nye aftale. Tilgivelse. Når I drikker den, får I tilgivelse. Husk det, og gør det hver gang I mødes.